I kategorien cross-channel integration, der ser juryen specielt på helhedsoplevelsen i forbindelse med e-handlen. Det vil sige, at det handler om problemfrit at få det samme indtryk online som offline, og at kunderne nemt og ubesværet kan gå fra den ene til den anden kanal, uden at de får oplevelsen af, at virksomheden har grebet service, information og køb forskelligt an på de forskellige kanaler. Juryen kigger også på, hvordan de digitale muligheder hjælper virksomheden til at skabe en større synergi mellem offline og online.